Velkommen til Superklog AI Podcast. Det er podcasten for dig, som er ejerleder, direktør eller bestyrelsesmedlem, som ved, at AI er vigtigt og ønsker at forstå, hvor du skal starte. I hver episode der tager vi fat i, hvordan danske virksomheder bruger AI i praksis, hvilke opgaver bliver automatiseret, hvor bliver der frigivet tid, hvad virker, hvad fejler. Du får konkrete cases, ærlige erfaringer og samtaler med mennesker, der arbejder med AI i hverdagen. Ingen hype, ingen teknisk støj. I dag, der taler vi med Chris Kjær Sørensen, som er medstifter og CTO i Landfolk. Velkommen til. Mange tak. Og velkommen til dig, kære lytter. Vi skal tale om en AI-agent, som I har udviklet hos Landfolk. Men inden vi gør det, så skal vi jo have vores faste tilbagevendende indslag, som er ugens magiske AI-øjeblik. Så jeg håber, du har taget sådan et med til os, Chris. Ja, jamen det har jeg. Jamen, jeg tror, det skete her for... Ja, det har vel været en slutning af sidste uge faktisk, hvor at på Slack, så det er jo vores teams. Så min kollega Camilla, hun uploadede en masse videoer og spurgte vores AI-agent, om den lige kunne klippe dem sammen til et reel, hun skulle lave på Instagram. Og jeg tænkte sådan, det kan den ikke. Jeg har overhovedet ikke instrueret den i, hvordan den skal gøre det, eller håndtere videoer. Der var nul tillid til det der outcome. Det kommer ikke til at ske. Og så gik der cirka 5 minutter, så havde den klippet dem alle sammen, og selv fundet ud af, hvad den rigtige rækkefølge skulle være, og color graded dem. Og jeg var sådan, det var alligevel vildt. Den var overhovedet ikke instrueret af det her, men den fandt bare selv ud af det. Og følelsen, det vækker, når du har sådan en oplevelse? Jamen, det er jo bare lige præcis det, man gerne vil. Fordi det betyder, at jeg ikke behøver at være over det. Altså, ja. Så den gjorde det bare. Selvfølgelig var der ting, der godt lige kunne justeres til, men det gjorde Camilla og Lars, vores designer, det gjorde de bare i samarbejde med den. Så altså lidt opfølgende prompts til at ramme det udfald, man nu havde i tanken. Præcis, ja. Så kvalitetssikringen. Netop, ja. Der var lige nogle ting, man godt lige kunne justere til og sådan noget. Ligesom hvis det havde været en anden medarbejder, der havde stykket det sammen, og man havde givet feedback på den, så var det bare AI'en, der havde gjort det. Er det et godt billede på den måde, I bruger AI på i Landfolk? Ja, det tror jeg efterhånden, det er begyndt at blive med den her måde, at vi har fået rullet den her AI-agent ud i vores system. At det er jo blevet den måde, hvor at vi nærmest arbejder på nu, at det foregår bare i Slack, at det er ens daglige opgave, eller ting, man lige sidder med, så skriver man det ud i Slack, og så tagger man vores AI-agent og siger, det er det, jeg skal arbejde på, eller det er det, jeg gerne vil lave. Og så går den i gang med at lave det, eller går i gang med at lave research for en, eller hjælper en med det, eller strukturerer det i vores issue-system, altså om det er Jira eller Linear, eller vi bruger så Linear, men så hjælper den med at lave hele projektet for os, eller strukturere det. Så rent tankemæssigt, hvis vi lige skal bare lige give seerne og lytterne et billede, så sådan som jeg forstår det, så er Pax bare en anden medarbejder inde i Teams, eller i jeres tilfælde Slack, som man kan skrive til. Ja, totalt. Det er i hvert fald, og den er jo stadig meget ny. Den er en meget ny medarbejder, kan man sige. Hvor længe har Pax været ansat i Landfolk? Pax har været ansat i 12 uger efterhånden, tror jeg nu. Sådan. Så det er virkelig, virkelig nyt. Så er vi også over honeymoon-fasen. Det er ikke cirka der ved 3 måneder, når vi begynder at forvente, at en ny medarbejder leverer. Ja, og jeg vil sige, det leverer virkelig. Altså, det er så fedt og sjovt og skræmmende på en eller anden måde også, fordi det blev jo faktisk introduceret som en ny medarbejder. Altså, det var den måde, jeg skrev ud i vores general kanal. Var det måden? Jeg fik faktisk Pax til selv at gøre det. Selvfølgelig gjorde det er klart. Men den præsenterede sig selv som den præsenterede sig selv som, at man skulle mere se det som ikke en chatbot, men mere som en AI-kollega, som er stadigvæk ved at lære tingene. Men det er sådan, det er mere sådan, man skal se det, at det er en AI-kollega, der begynder at have adgang til flere og flere værktøjer, og de samme værktøjer, som du har adgang til. Så hvis der er et eller andet, du gerne vil have hjælp med i et værktøj, du bruger i vores systemer, jamen så kan Pax nok faktisk godt hjælpe dig med at lave research her, eller finde ud af, hvad man gør de her ting. Lad os lige tage et skridt tilbage, fordi det er ret spændende det der, og det skal vi også komme ned i. Hvor kommer ideen til Pax fra? Hvad var tanken med det, og hvad var det for nogle mål, I satte jer i forhold til, hvad den skal kunne tilvejebringe for jer som virksomhed? Jamen, jeg tror, det er et virkelig godt spørgsmål. Jeg tror måske på en eller anden måde har det været meget en ting for mig, fordi jeg tror faktisk, det her det er ved at være 4. iteration, hvor jeg tænkte over, hvordan kan jeg bygge det her. Jeg tror, en af de tanker, jeg altid har haft, det er, at når man skalerer sin virksomhed,
nu er vi ved at være over 100 ansatte i virksomheden, så er der ret meget sådan operationel friktion. Jeg prøver at sætte et eksempel på det. Jamen, et eksempel er jo, at man begynder at have mange forskellige teams, som ved en masse ting, og den viden kan være svært at få til at bevæge sig på tværs af teams. Så krydsbestøve. Krydsbestøvning, ja, og viden kan sådan akkumulere sig hos mennesker og i teams, og man får ikke lige sagt dem videre, eller altså nogle gange så kan det være svært at få løst opgaver, fordi man skal have fat i mange mennesker, eller fat i mange teams, og bare det at finde ud af, hvor er det egentlig, den her viden, den ligger henne. Det kan nogle gange være svært, og så skal man have fat i nogle af de mennesker, der har været i virksomheden i lang tid, og så spørge dem, hvordan gør vi det her? Og der falder den ofte tit tilbage på mig, fordi jeg ved sjovt nok, hvordan mange af tingene virker, fordi du var jo med til at være nummer 1 og nummer 2. Det er tit min skyld, at tingene er, som de er, ikke? Din skyld, eller din fortjeneste måske. Min fortjeneste, kan man også sige. Og jeg kan bare se sådan, hvis nu, at jeg kunne tage mig selv ud af ligningen i hvert fald, eller vi kunne lave et eller andet, at når man havde det spørgsmål, så kunne man få et rigtig godt svar. Det var nok den der tanke til en Slack-bot i virkeligheden, eller en agent kunne være, der ligesom kunne akkumulere den her viden, så at den kunne komme med et godt svar, eller i hvert fald kunne sende folk i den rigtige retning, så de vidste, okay, det er bare der, jeg skal gå hen. Det kan være en anden end Chris ved noget om det her. Ja, lige præcis. Var det virkeligheden det, der var den grundlæggende motivator i det? Ja, det var nok egentlig meget, så det skete. Det var sjovt. Og så tror jeg også, det der med at få strømlignet ting, og få folk til at gå i den samme retning. Ja. Og jeg tror, det startede, altså den måde, jeg så startede med at lave det på, det var egentlig mere, at det var sådan nu taler alle jo rigtig meget om Claude Code og Codex og sådan noget, og det Cowork og sådan noget, det er det, folk skal have, og de skal have det på deres egen maskine, så de kan sidde og styre en AI der. Det er jo det, de fleste er vant til, at man er inde på en hjemmeside og snakker med chatten, eller man har appen lokalt, ikke? Det er, præcis, det er modellen, de fleste kender. Det er den model. Eller også spor den ind i din, whatever business app, du nu bruger. Ja, præcis. Men du vil noget andet? Jamen, jeg tror, jeg vil noget andet, for jeg kan også godt se det, hvis vi sådan bare lige vender det mod sådan udviklerperspektivet også. De fleste udviklere, eller mange udviklere i hvert fald, gjort det her de sidste par år, hvis man har været sådan langt frem, ikke? Men værktøjerne, man har brugt der, har ændret sig enormt meget de sidste par år. Så det er meget sådan fragmenteret, og det igen, så er der nogen, der bruger det her værktøj, og nogen, der bruger et andet værktøj, og så begynder man at opbygge viden omkring, hvordan man bruger det her værktøj. Men den er enormt fragmenteret i hele sådan engineering-delen. Og jeg kunne også se, at der var sådan lidt, for mig var det frustrerende, fordi det var svært at finde ud af, at jamen, jeg kunne godt tænke mig, at vi gjorde det på den her måde. Men fordi man brugte så mange forskellige værktøjer, så kunne du ikke rigtig styre de forskellige folks individuelle AI'er på deres maskiner, så man kodede på den samme måde. Så det var egentlig også derfor, jeg lavede Pax, fordi det er faktisk også noget, som alle udviklere bruger til at udvikle nu. Så de sidder ikke med Claude Code på deres lokale maskine? Nej, de sidder et helt andet sted. De sidder faktisk med Pax. Ja. På deres egen lokale maskiner, så alle udviklere bruger også Pax i deres daglige udvikling. Hvad sagde de til det, og få frataget deres lokale? Jeg forestiller mig ikke nødvendigvis, de synes, det var det fedeste lige den første dag. Jeg tror, der er noget tilvænning i det i hvert fald. Det er meget diplomatisk, skal jeg sige det på den måde. Men jeg tror også, at det er det, der var interessant og spændende i hvert fald, fordi det gjorde lige pludselig, at jeg startede bare med de små, og sådan, nu har den adgang til de her værktøjer, sådan at når du bruger Pax, så kan den finde ud af at gå ind og kigge i vores bagvedliggende systemer og se, hvordan de virker, og finde ud af, hvis der er en fejl et eller andet sted, så kan du faktisk sige til den, hjælp mig lige med at finde den fejl her. Så den kunne også gøre deres arbejde nemmere. Så den hvad kan man sige, den indbyggede værdi bliver argumentet, der vinder dem over. Er det det, du siger? Ja, præcis. Okay. Men i virkeligheden også give den carte blanche, til de kan være med til at udvikle på den. Ja. Så når de så udvikler et nyt værktøj eller et nyt workflow til den, jamen, så har de faktisk mulighed for ligesom at tilføje det til systemet, og så kan de dele det med resten af udviklerne, og så kan de se, okay, det kan jeg også godt gøre nu på min Pax, på min maskine. Og det er jo i hvert fald noget, der tiltaler et udvikler-mindset, det der med, at vi kan hjælpe hinanden og forbedre hinanden. Præcis. Og måske kan min idé vinde lidt også. Det ved jeg ikke, om der også er lidt af... Jamen, det er i hvert fald bare den måde med at få strømlignet det, så man går i samme retning. Ja. Og det er jo tit det, man gerne vil som virksomhed, det er ligesom, at man gerne vil udstikke en retning, og så er det fedt, når at alle de ligesom går den samme vej, eller i hvert fald prøver at gå den samme vej. Og det var så det, der så skete med, at når jeg så tog Pax fra at være noget, der var på en maskine, til faktisk at være noget, der var i vores interne kommunikationsværktøj, så er det jo faktisk ikke bare noget, der er for alle udviklere, så er det noget, der er for hele virksomheden. Var det en sideeffekt, eller havde du det i tankerne også? Jeg tror mere, jeg så det som en måde at kunne håndtere
alle de der spørgsmål, der kom ind. Ja, så det lå i intentionen. Det lå meget i intentionen, men jeg tror også, det har meget været sådan evolutionært, at det har ikke, der har været nogle tanker om, at det her det kunne være smart og fedt, men at det kunne udvikle sig på den her måde, det tror jeg faktisk var svært at sådan helt kunne se, da vi startede med at lancere det. Så var det sådan meget sådan fail-fast-agtig tilgang til det, at vi prøver noget og ser, hvad der sker. Ja, det var det rigtig meget. Spændende. Det var rigtig meget sådan, men det var bare sådan en, når vi laver ting, laver vi meget sådan, vi prøver at lave noget, se om det virker. Hvis ikke det virker, så prøver vi at gøre noget andet. Ja. Så det her, det var meget sådan, okay, nu lægger vi det ud. Er der nogen, der gider bruge det? Men det giver bare værdi fra dag 1 af. Altså, og så får man jo lyst til at nære det, forestiller jeg. Ja, netop. Og så får man jo lyst til at give agenten flere værktøjer, som ikke bare er noget, som er, hvad skal man sige, de værktøjer, den havde til at starte med, var jo meget gearet til sådan et udvikler-mindset, der kunne hjælpe udviklere til at hjælpe dem i deres dagligdag, og hjælpe andre mennesker, når de så fejl i vores systemer. Ja, så det centrerede sig meget omkring det at udvikle jeres platform, og de kontakter, der var omkring, der er omkring eksterne brugere, hvis de oplever fejl. Præcis, altså et eksempel kan jo være nogle gange, at så har vi en kunde eller en vært eller sådan noget, der skriver ind og ikke helt kan forstå, hvorfor at, deres priser måske er sådan her, eller hvorfor er kalenderen lukket på det her tidspunkt. Og så vil man jo som ingeniør gå ind og kigge i systemet og finde et audit log og sådan noget, og se, okay, på det her tidspunkt, så er den ændret for det og det og det. Og det kan være et ret stort opsøgende arbejde, hvor man kan bruge ret lang tid, altså nogle gange timer på det her. Hvor sidde og klikke sig rundt og forstå data og præcis, alt det der. Men når du har en AI, der har adgang til det samme system, så kan den lige pludselig finde svaret på 5 minutter. Og når du siger adgang til systemet, så handler det om, at den har adgang til jeres Landfolk-platform. Præcis, ja. Og kan slå kunden op og se, hvad der er på fair. Er det præcis, sådan, den kan ligesom se på dataen og så se, okay, men på det her tidspunkt, den er sådan adgang til vores audit log, så kan den ligesom se, jamen på det her tidspunkt, der blev det her slået til, og det blev gjort af en supportmedarbejder, eller det kan også være, det blev gjort af kunden selv, eller verden selv. Og så er det jo ret nemt at få svar på, at finde ud af, okay, det er faktisk, fordi man selv kom til at gøre det på det tidspunkt, men man havde måske bare lige glemt det. Ja, så okay, så en reminder med... Så det er sådan... Så der har man sparet måske en time eller 2 på at sidde og glo som menneske, og prøve at finde ud af at logge ind herover og skabe, hvad kan man sige, den der overordnede forståelse. Præcis, ja. Ja, så der ligger jo i hvert fald en konkret værdi der. Kæmpe besparelse. Og vel også en altså i oplevelsen. Altså det er vel en af jeres kunder, altså en vært, siger du ikke, som er dem, der lejer ud på jeres platform, ikke? Ja. De må vel også opleve en forøget værdi af den proces der. Ja, helt klart, for du får jo hurtigere svar, og du får også mere præcise svar. Fordi vi faktisk kan finde frem til alle dataen. Hvor at før, der var det jo ikke sikkert, at man helt havde tid til det. Og så kan det være, at det var måske lidt mere et overfladisk svar, fordi man havde simpelthen ikke tid til at finde det, eller man kunne ikke finde det. Så nu er det jo meget nemmere at svare på alle de her spørgsmål, der kommer ind. Men det er jo bare et eksempel, ikke? Altså nu er det jo bygget værktøjer til, at det ikke bare er udviklere, der kan få hjælp. Nu er det jo faktisk hele virksomheden, der kan få hjælp. Ja, vi startede jo med det magiske øjeblik, ikke? Hvor det var antager marketingafdelingen, der var nede og snakke med den og få lavet den her video. Ja, præcis. Og hvad så med menneskerne i det? For det er jo noget af det, der optager os rigtig meget i den her podcast. Altså, nu startede det jo faktisk som IT-projekt, og sådan den der klassiske, nu siger jeg nogle ord, så må du lige stoppe mig, hvis det ikke er rigtigt, men sådan det der, lad os lige se, hvad vi kan-agtige, som udviklere ofte er eksponent for. Og nu er det noget andet. Nu er det noget, der, som jeg hører, det faktisk kan berøre alle. Hvordan har du fået menneskerne med? Hvordan har du fået menneskerne med? Jeg tror stadigvæk, at vi alle sammen er ved at forstå, hvordan vi bruger det her i vores dagligdag. Ja, jeg mener lige om, at det er 12 uger siden. Det er 12 uger siden. Det er meget nyt, det her. Men jeg tror, min tilgang til den måde at arbejde på, er egentlig, at som udgangspunkt kunne jeg godt lide, at alting er åbne. Så vores kanaler er åbne, og man kan skrive der, og så alle kan følge med. Så Pax lever også i åbne kanaler, og det er der, man skriver med den. Og jeg startede med, at den ikke var tilgængelig nogen steder i Slack, men kun i én kanal. Så vi lavede faktisk... Du var lidt forsigtig. Ja, vi var lidt forsigtige, for vi vidste ikke helt, hvordan det virkede. Og der er også noget med sådan skalering. Kan vi få det... Kan den virke, hvis der er 100 mennesker på samme tid, der spørger den? Så det var sådan, de startede i det små, men jeg tror, den måde, vi startede på, det var, at der var nogle få udviklerkanaler, hvor den var tilgængelig, og så var den tilgængelig i sin egen sådan, Pax HQ-kanal,
hvor vi ligesom inviterede folk til bare komme ind, hoppe ind i kanalen, og så bare spørge Pax om et eller andet. Og så var det jo alt muligt, der blev spurgt om. Altså det var alt fra research til udlejningsregler i Sydfrankrig, til hjælp med at formulere et eller andet spørgsmål til en ny potentiel vært. Eller, Så egentlig alt det, man kunne forvente, at man ville bruge sin lokale... Netop. Altså, hvordan fik du dem fra? Altså jeg går ud fra, at en del medarbejdere i forvejen havde de her tools, ligesom du beskriver udviklingsteamet. De havde formentlig alle sammen en. Præcis. Og ligeledes må det også have været tilfældet for dine andre kolleger i virksomheden. Ja. Hvordan slipper man det, som man kender, og adapterer det nye? Gik det relativt hurtigt? Ja, men jeg tror jo stadigvæk, der er mange, der stadig bruger deres egen ChatGPT eller Gemini, som alle har adgang til. Og i starten så vi faktisk også rigtig meget, at folk de promptede deres egen Gemini eller ChatGPT til ligesom at finde ud af, hvordan skal jeg spørge Pax? Så de spillede simpelthen AI-agenter. Ja, lige præcis, fordi jeg tror også, det er det der med, at når man lige pludselig spørger i en åben kanal, det er ikke alle i virksomheden, der har været vant til det her. Det har nok været meget sådan produkt- og tech-afdeling, at det har været meget åbent. Men når resten af virksomheden lige pludselig skal skrive i åbne kanaler, så kan det være sådan lidt angstprovokerende, at man skriver en kanal, hvor der er rigtig mange mennesker, der kan se med. Er jeg nu god nok? Og prompting kan jo godt tage den der iterative tilgang, ikke? Hvor det tror jeg, vi alle sammen har oplevet, at det løber helt af sporet, ikke? Ja, netop. Og er man egentlig interesseret i, at folk de sidder og ser på, hvor skønt det bliver? Og jeg synes jo egentlig på en eller anden måde, at det var ret magisk, når så folk de faktisk begyndte at bruge det. Og det kan godt være, at man udstiller sig selv lidt, men jeg prøvede også selv at spørge om alle mulige forskellige ting og sådan noget, og prøve at vise, hvordan jeg spurgte. Og så hoppede flere mennesker jo bare med og begyndte at spørge den også, og så kunne man jo lidt kigge hinanden over skulderen og se, okay, du spurgte på den her måde, og du fik det her svar tilbage. Nå, så skal jeg måske spørge lidt anderledes i den næste tråd. Men der begyndte jo også at være sådan krydsbestøvning mellem teams, at men så kunne man faktisk spørge på den her måde. Man kunne faktisk få den til at komme med det her svar, når den havde adgang til de her værktøjer. Fordi den fik også i takt med det sådan adgang til flere og flere værktøjer, at den fik adgang til vores sådan business analytics-værktøjer. Så den har sådan adgang til vores BI-værktøjer og kan lave dashboards for os. Og da den fik det, så gik det jo virkelig stærkt lige pludselig, fordi så skulle folk jo virkelig have lavet dashboards til deres ting og have indsigter. Så det startede simpelthen en bølge, der ikke var der før, hvor man pludselig bliver mere nysgerrig på metrics. Fuldstændig, ja. Fordi før, vi har altid haft ret god data og brugt meget energi og ressourcer på at strukturere vores data og samle data fra alle mulige systemer ind i et samlet system. Og så har vi sådan et open source BI-værktøj ovenpå. Men det gav vi egentlig bare vores AI-agent adgang til os. Til værktøjet eller til dataene? Ja. Både til dataen, men også til værktøjet. Også til værktøjet, ja. Så den ligesom kan forstå, hvordan den skal lave dashboards. Så den orkestrerer egentlig det værktøj, der var der i forvejen? Som præcis, ja. Okay, det gør den nemlig. Ja. Så det, hvor man før skulle snakke med en business analyst om at få lavet et dashboard, hvor ofte så kunne det måske godt tage en uge, eller en dag, eller 3 dage, eller efter hvor meget tryk der er på, det kunne man lige pludselig få lavet på 10 minutter. Og der skete bare et eller andet eksplosion lige pludselig, fordi at holdt op, man kunne få mange indsigter lige pludselig. Ja. Altså alle mulige ting, man bare havde haft lidt mavefornemmelse omkring, det var sådan, men man vidste godt, der ikke var helt tid nok til at få den her indsigt ud. Det kunne man lige pludselig få valideret ret hurtigt. Fordi en Pax pludselig er forbundet til Pax er forbundet. alt det, samler op. Det er det. Men alle andre mennesker kunne faktisk også godt se den indsigt. Det var ikke bare dig i ChatGPT, der spurgte om det her. Det er rigtigt. Ja, det er jo selvfølgelig en afledt det svar, effekt. du fik tilbage, kunne hele virksomheden jo faktisk også godt se. Ja, de kunne også godt se det her dashboard, og så kunne de linke til det et andet sted fra, og så kunne mere teamet hoppe med ind. Så det er en måde at få folk til at blive begejstrede. Ja. Og så det startede så bare i den ene kanal der. Men nu er det så blevet rullet ud, sådan at det er i stort set alle kanaler. Så der er Pax-medarbejderen bor præcis, ja. alle steder. Det er der, og så er der i nogle kanaler, for eksempel til dem, der arbejder med supply, det er dem, der er ude og snakke med nye værter og onboard-værter. I deres kanaler, der har Pax ligesom sådan sit eget space, kalder vi det, hvor den er ligesom, når den starter op i de områder, så ved den ligesom, okay, jeg skal hjælpe supply her. Så den ved noget om, at den har en special funktion her. Er det ja, det, lige præcis. Ja, så den er en regnskabs-AI, og den er en supply-AI. Okay, præcis, spændende. Men det er stadig Pax, men den er bare sådan ligesom, den kommer bare, den starter op i den her sociale kontekst. Så den ved ligesom, jeg skal agere på den her måde herover. Ja. Det er ligesom
standard operating procedures, vi har herover i det her team. Det er ret spændende, at den starter ud specifikt for jeres udviklingsteam, bliver meget generel. Og nu beskriver du så, hvordan at den så bliver sporet ind til at være mere specialiseret igen i lige præcis det her team. Og det kunne vi jo se i den her åbne kanal, at der var mange forskellige spørgsmål, men de begyndte også ligesom at gruppere sig, at dem, der sad i support, havde de her type spørgsmål, dem, der sad i supply, havde den her type spørgsmål, revenue operations havde en anden type spørgsmål, og så kunne man sådan ligesom begynde at samle dem, og så gruppere dem ud i sådan områder. Så hver teams begynder ligesom at have sin egen skills, eller standard operating procedures. Altså en skill er en form for beskrivelse af en proces. Det er, meget, er det den rigtige måde ja, det er bare, på? det er sådan meget, det hedder i den her lingo, i den her, at det er en skill, man opbygger, men i virkeligheden er det jo bare en måde at beskrive, hvordan man gør et stykke arbejde. Så er vi sikre på konsistens fra netop den første medarbejder, den tredje. Ja, og så I får ligesom opbygget et helt bibliotek af forretningsprocesser, der beskriver sig af, at en kan bruge det. Det kan jo være alt fra, at man gerne vil lave en skill kan jo være at lave en ny blogpost for en tur til Italien, hvor I skal til Toskana. Så er der ligesom, okay, du skal research området, du skal tjekke, hvad alle vores værter har skrevet i deres gæstebøger, for at se, om der er et eller andet unikt område, eller unikt fedt ved det her område. Og så kan Pax kigge de steder hen, og så skal den bruge det her værktøj til ligesom at lave den her blogpost. Så det er ligesom en beskrivelse for, hvad man vil gøre. Men i virkeligheden, det er lige så meget en beskrivelse af, hvad vil du gøre, hvis du var medarbejder i det her team, og fik udstukket den her opgave. Ja. Så en medarbejder vil i princippet også godt kunne læse det her skill, og forstå, hvad det er, de skulle gøre i den her kontekst. Du siger i princippet, for sådan nogle skills kan godt være langhåret, ikke? Jo, det kan godt være lidt. Men det lever et sted, og man vil jo kunne bede af en om at sige, kan du ikke beskrive det her i menneskesprog? Hvad er det egentlig, du gør? Netop. Det vil I kunne gøre, ikke? Det vil vi kunne gøre, ja. Fuldstændig. Wow. Så det betyder noget af alt det der uhåndgribelige, der vil opstå i virksomheder, ikke? Altså man sidder og har en opgave, og så finder man en måde at løse den på, men måske er det kun en selv. Det begynder stille og roligt at blive ophøjet til fælles viden på tværs af hele virksomheden. Ja, fordi det er ret spændende. Det bliver fælles viden i den måde, at det bliver bygget ind i den her AI-agent lige pludselig. Så den forstår det. Og så bliver det også fælles viden på den måde, at fordi man bruger det i det åbne, så ser andre mennesker også, hvordan man kan bruge den her AI. Så bølgen starter der, og så griber... Er det din forventning, at det bliver sådan en viral udrulning i virkeligheden? Det er nok mit håb. Okay. Men også mine forventninger. Jeg kan allerede se nu, at det er det begynder. Men det er jo også meget lige pludselig en anden måde at tænke på. Fordi at... For den enkelte, eller for dig som medstifter af virksomheden? Det er jo både for mig, fordi jeg skal også kunne følge med i ligesom alt det her... hvordan folk bruger det lige pludselig, og finde ud af, hvordan kan vi rette ind forskellige steder, og hvordan kan jeg slippe det løs, sådan at folk føler, at de har autonomi til bare at kunne løbe med den. Men det er også meget for den enkelte medarbejder, at man skal til at tænke anderledes. Fordi hvis jeg lige pludselig kan producere 10 blogpost, eller lave 10 reels mere til Instagram, eller jeg kan svare på 100 support spørgsmål mere, hvad skal jeg så bruge den ekstra tid, jeg har til? Eller hvad skal jeg så gøre i stedet? Så jeg skal til at orkestrere mit arbejde på en helt anden måde lige pludselig. Fordi forhåbentlig giver det jo dig mere tid til at... Fordi du fjerner mere den der kedelige friktion, eller der, men det giver så dig mere tid til at tænke over, hvad er så det rigtige. Ja. Hvis du kan få produceret 20 blogpost, det er jo fint nok, men så kan du måske have tid til lige at vurdere, skal jeg så have 20? Ja, lige eller skal jeg kun have 5 af dem? Eller bare 3 fordi af dem? man kan, skal man så. Ja, det er det. Ja, du fjerner energi. Du beskrev selv det her med, at man løber rundt og skal finde en eller anden seniorperson, der ved noget og har været der lang tid og så videre. Alt det tænker du, det forsvinder helt? Nok ikke helt. Det er nok ikke helt, nej. Men jeg tror, det forsvinder mere og mere. Ja. Fordi det opstår. Det blev bygget ind i den her AI-agent. Altså det er jo virkeligheden, det er jo hele virksomhedens måde at arbejde på, der ligesom bliver bygget ind i den her AI-agent. Så al viden ligger ligesom der, og den måde, man arbejder på, er bygget derinde i. Og så har man altid et sted, man går ind og spørger, hvis man skal lave et eller andet, eller skal forstå et eller andet. Den har altid et godt svar. Ja. Eller kan hjælpe dig i den rigtige retning i hvert fald. Og det tror jeg virkelig, at det her, det bliver en af de måder, man kommer til at arbejde på i fremtiden. Jeg tror, det er det her, der er svært som virksomhed, det er at få dokumenteret alle ens processer
og måder at arbejde på. Og holde det levende. Og det her, det er i hvert fald det jeg kan se, det er vores bedste chance for, at det her det kan lade sig gøre. Det er faktisk at bruge AI på den her måde. Ja. Hvad er perspektivet så? Nu siger du begynder jo at tabe ind i noget, som ligger som en grundfrygt for de, som ved, hvad AI er for noget, hvad mister jeg mit arbejde osv., men du taber også ind i hvad jeg synes er et rigtig positivt budskab. Hvad kan jeg så med den her tid? Hvad er perspektivet for jer som virksomhed med den her viden, I har bygget op over ret kort tid? Betyder det ansættelsesstop? Betyder det forandringer af de typer mennesker, I ansætter? Betyder det, I har flere forventninger til den enkelte? Hvad tænker du perspektiverne er i den her nye måde, du beskriver arbejde på? Det tror jeg faktisk er et enormt godt spørgsmål, som jeg tror også, vi selv er ved at finde ud af. Men jeg tror for det, vi kan begynde at se, det er, at du kan måske operere som en virksomhed, der var 2 eller 3 eller 400 mennesker, men du behøver ikke at være 400 mennesker. Det kan være, du kan også med 100 mennesker. Fordi du kan producere så meget lige pludselig, eller du kan i hvert fald komme med bedre svar på de spørgsmål, der er, eller de ting, du gerne vil lave. Men håbet er også på en eller anden måde, at det kan give os mere tid til ligesom at finde ud af, hvad er de rigtige ting så. Og arbejde mere på. Meningsfyldt arbejde i virkeligheden. Ja. Er det, du siger? Ja, præcis. Altså fordi og det tror jeg også, vi skal på et tidspunkt finde noget sådan at stoppe op, så det er sådan, nu skal vi ikke bare producere så meget lige pludselig. Eller det er faktisk okay at producere så meget, men det er også okay, at vi ikke bruger alt det, vi producerer. Nu skal vi faktisk bare til at stoppe op og se, okay, hvordan får vi så reviewet alt det, vi laver, og hvordan får vi set på, om det er det rigtige, vi laver. Det tror jeg stadig, vi er ved at finde ud af, fordi at... Ja, og det er vel en menneskelig ting, er det ikke? Eller hvad? Det her med, du ved, AI'en kan spytte 50 stykker content ud. Man kan bare se på den her podcast, vi sidder i nu, ikke? Ja. Jamen, der kommer jo små clips ud, og vi kan jo sådan set bede den om at lave uendelig mange clips. Ja. Men hvordan vurderer man kvaliteten, ikke? Ja. Er det en af de opgaver, som mennesker fortsat skal være en del af? Ja, det tror jeg. Jeg tror, den her menneskelige kuratering, den er vigtig. Så udvælgelsen af hvad er det så, der betyder noget? Præcis, ja. Det tror jeg er vigtigt. Altså, at vi som mennesker har håndplukket eller udvalgt det her. Sådan, det er det, vi synes er det rigtige. Så har vi selvfølgelig fået hjælp af AI til at lave alle mulige ting for os, men det er også som mennesker, der ligesom er med til at sige, at det her, det er det, vi synes er det rigtige for os at gøre. Og man kan sige, vi er jo i en business, hvor at vi håndplukker jo sommerhus. Alle kan ikke komme med. Vi får rigtig mange ansøgere, men vi vælger kun dem ud, der passer ind på vores platform. Så i jeres image, eller i den stemning, I ønsker at skabe? Der, hvor vi synes, at her, den passer ind til landfolks værdier. Det er dem, der kommer med ombord. Så vi håndplukker allerede her. Men vi jo også, den værdi, vi skaber også, eller den værdi, vi skaber over for vores værter, er jo også, at altså i hvert fald en af vores ting, vi sælger, er jo, at der er et rigtigt menneske, du kan tale med, når, det er ret interessant, når du er ved landfolk, ikke? Altså, ja. Så når du er vært i Italien, for eksempel, så kan du ringe til landfolk og snakke med en italiener, der forstår dig, taler dit sprog, forstår dig som menneske, og det område, du er i, og det land, du er i. Og det er faktisk en feature hos os, at man kan det. Og det har vi ikke lyst til at erstatte. Men det er også svært at skalere det her. Ja, det er mennesketungt. Det er mennesketungt. Men vi kunne godt bruge en AI til at hjælpe os med at så fjerne alle de kedelige ting inde bagved, alt administrationen og sådan noget, så når du faktisk har den her tid til at tale med værterne. Her er 10 ekstra italienere. Det er egentlig bare stadig den samme italiener, men vedkommende kan gøre mere. Og i virkeligheden så er det også, i stedet for at være reaktiv hele tiden, så kan man måske være mere proaktiv. Det er et vældig spændende perspektiv. Og det er jo det, fordi hvis du har mere tid, hvis du får struktureret din tid sådan, at Pax kan komme og sige til dig, prøv at høre, vi har den her vært, som måske ikke har fået så mange bookinger. Jeg har faktisk lige analyseret lidt på deres setup, og jeg vil faktisk anbefale, at vi måske gør det og det og det. Så nu taler vi om proaktivitet. Det er jo proaktiviteten, så kan den jo faktisk være proaktiv, og så snakke med en af vores medarbejdere, supply, og så kan det jo faktisk være, at de sådan, jamen, det er faktisk rigtigt. Jeg ringer lige til Grete, og lige tager en snak med hende. Er det der, du ser det bevæge sig hen, at man ikke bare siger, hey, jeg har brug for det her svar, men den faktisk begynder at spørge, har du tænkt over det her?
Ja, det er den her, at den er mere proaktiv, at den sådan kontinuerligt holder øje med systemerne. Det er egentlig agentiske præcis. lag på den. Så det ikke er et menneske, der går ind og spørger den, men den er måske proaktiv omkring, og så kommer den med nogle forslag til, hvad man kunne gøre. Og det kunne jo netop være at ringe. Men det kunne også godt være, når du har haft den her snak med en vært, at den så også lige følger op på samtalen bagefter. Altså den læser transkribering af samtalen, og så går den måske ind og foreslår de ændringer, der skal laves i systemet, eller efter hvad dig og Grete havde aftalt. Fordi så behøver du ikke at gøre det bagefter. Ja. Du behøver ikke at skrive det her ned et eller andet sted. Vi er en nærværende i hverdagen. Det er det. Ja. Men du kan faktisk bruge tiden på at have den her menneskelige kontakt. Og det synes jeg faktisk bliver ret interessant lige pludselig. Det er i stedet for at automatisere hele det her system og fjerne mennesket, så faktisk give mere tid til, at mennesket er der. Og at man kan være personlig og opbygge den der relation. Det er jeg kæmpe fan af. Ja. Vi begynder at nærme os slutningen på det her. Har du sådan et opråb til, eller en opfordring til lytterne, hvis man sidder og tænker, det her, det er sgu fedt? Hvad gør man så? Altså, nu er du jo udviklingschef, så derfor så har du jo en særlig baggrund for at gå ind i det. Hvis man nu ikke er det, eller man sidder som direktøren eller bestyrelsesformanden og tænker, wow, det giver faktisk god mening det her. Hvad gør man så? Ja, hvad gør man? Jeg tror, det er at prøve det af. Altså, prøve at bruge AI og prøve at få folk begejstrede for det, og få folk til at se værdien i det. Så tror jeg virkelig, du kommer langt. Så jeg hørte dig sige, tag et baby step. Ja, tag det. Få det ind i din egen hverdag måske. Ja, og så måske vise folk, hvordan det giver dig værdi. Hvad har det gjort for dig? Og se, om du kan få andre mennesker med. Og så se, om du på en eller anden måde kan lave et system, hvor det er noget, I kan gøre sammen. Og dele det her. Ja, så det behøver ikke nødvendigvis at være en stor forkromet IT-løsning. Det kunne også bare være et lille forum, man mødes i. Eller, ja, det kunne sagtens være det. Man får jo nok sit AI-moment. Det magiske AI i øjeblik, ikke? Hvis man nu begynder at dele dem med mennesker omkring sig. Ja, netop. Det er rigtig spændende. Jeg synes, det lyder vanvittigt spændende, det jeg har gang i. Og det, der er interessant for mig i det er det her med, at du rammer en eller anden... Altså det virker ikke som om, det er forceret, det du beskriver. Du har ramt en eller anden, som giver intrinsisk værdi for den enkelte. Og de adopterer det, uden at man nødvendigvis beder dem ret meget om det. Og det er ikke så tit, man ser IT rulle ud på den måde. Det er ret spændende. Så det glæder mig til at følge lidt med i. Det kan være, vi skal snakkes ved igen om et halvt års tid, eller se, hvad der sker. Ja, et halvt år, det er jo i AI-år, det er jo nærmest 50 år. Ja, det er det nærmest, ja. Mega godt. Mange tak for din tid, Chris. Det har været vældig inspirerende at høre, hvordan du og I griber det an i Landfolk. Tak, fordi jeg må dele det. Ja, selvfølgelig. Og til dig, kære lytter, tak for den her gang. Vi lyttes ved i næste uge.